Jeg tror egentlig, det starter, da jeg i 2G får en rigtig god veninde, som er fra Nigeria, som tager mig med på en klub. Og det øjeblik, der føler jeg, at jeg kommer hjem. Okay, har store armbevægelser, har rigtig meget attitude, har alt for store prangende øreringe. Det her kan jeg godt finde ud af, ikke? Sådan det her, det er mit sprog, der bliver talt. Og det var sådan en oplevelse af, at jeg kom der næsten hver weekend i hvert fald i 2 år. Og da jeg så kom derned, der oplevede jeg en kæmpe validering af mig som person. Og især omkring det her med, at jeg havde oplevet, at min numse havde været for stor, og min lår havde været for store. Og lige pludselig får jeg at vide, hvor smuk en kæmpe stor numse jeg har. Eller sådan, hvor smuk det er, jeg har de her lår. Og, altså sådan noget fyldige lår og juicy lår. Og hvor jeg var sådan helt sådan... Okay, alt det her, jeg troede var sådan en ulempe, det var en fordel hele tiden, eller sådan, det blev valideret helt vildt meget, det var sådan, der kunne jeg noget specielt, det var ikke engang fordi jeg var god nok, men jeg var faktisk rigtig, rigtig god, der var noget jeg helt vildt meget kunne, men det var nok min første oplevelse med det her sådan numse inferno, som mit liv nu er blevet efterhånden. De får mig, de kan flække hele diskoteket. Den her sang, den er lavet med den intention om at flække hele diskoteket. Lad de bliver ved, at vi på, vi giver Danmark den bog, der kan flække hele diskoteket. Den her sang, den er lavet med den intention om at flække hele diskoteket. Flække hele diskoteket. Hey! Og mami ved, at jeg kan tage den i enhver position. Flip den, drej den og tilbage på din tongue. Der giver dig klæder til det her, der gav tongue. I want you to know, this twerker is representing Denmark. So I want you to twerk that Denmark booty right now. Twerk it. Empowerment. At måske der er en usikkerhed, men også den der, man overkommer usikkerheden, og den ikke får lov til at hæmme en, at de der piger, der står og hopper og ryster, og de er sådan her, fuck, min mave ryster, og jeg er sådan her, ja, det gør min mave også, det må den gerne, det hele kommer til at ryste. Lige nu kigger vi bare kun på, numsen ryster, men det hele ryster, og det må det gerne, ikke? Hvor der er sådan en, vi har lidt sådan en kropsforskrækkelse i det her samfund. Vi har sådan et ideal om, vi helst skal ligne sådan en marmorstatue, hvor alting er sådan hugget sten og sidder virkelig meget fast og ikke hopper, når vi går. Og hvor det er sådan en helt anden kropslighed, det der med kroppen i bevægelse. Kroppen som sådan fedt og hud, og der er sådan en dødelighed over det, ikke? Som er vildt provokerende, men også meget smuk, synes jeg.